Hvad har jeg fået ud af at være til GLS? Jeg har været her siden 2009, og jeg glæder mig rigtig meget til 2016. Det har forandret min måde at tænke på som menneske. Det har forandret min måde at drive virksomhed på. Og selve sloganet, at alle vinder, når en leder bliver bedre, det kan jeg virkelig skrive under på. Jeg var sådan en babykristen, kan man godt sige, da jeg kom her. Ligesom mange andre danskere er utrolig bange for sekteriske religioner. Og kiggede mig så lidt omkring, var det her noget af det? Og ret hurtigt fandt jeg ud af, at det var et åbent forum, hvor der er plads til at være den, man er, om man tror eller ikke tror. Så hvad vil du få ud af at komme til GLS og sætte dig på stolen ved siden af mig? Altså, det er forbundet med en lille risiko, fordi det kan forandre dit liv. Og spørgsmålet er, om du har mod til det og lyst til det. Men jeg kan garantere, at det kan kun forandre til det bedre. Du får din egen vision forstørret op, og du ser nogle muligheder, som du slet ikke så før. Det forandrer dig på det personlige plan, men i særdeleshed den måde, du arbejder på.